sammen velkommen til den her video. I dag har jeg Carl med. Hej. I dag så skal jeg begynde på en ny serie, som hedder Hvem og X kan hurtigt, det er mig og en af mine venner, kan hurtigt et eller andet, det kan være at spise, gøre et eller andet. Ja. Og i det første afsnit, så skal vi se, hvor hurtigt mig og Carl, vi kan spise et helt rør Pringles. Han har den med sour cream and onion, og jeg har de originale. Så lad os starte. Og Carl, han har sagt, at han gerne vil starte. Ja, du har sagt, du gerne vil starte. Det der har jeg aldrig sagt, men okay. Ja. Jeg er her om bag. Du skal spise en hel. Spise en. Kommer til at tage langt. Og tiden starter om 3, 2, 1, nu. Glas vand. Det kan jeg godt. Man må gerne tage vand, men... Ja. Jeg kan i hvert fald sige, at der er gået næsten 4 minutter. Cirka halvvejs. Okay. Og der er gået næsten 6 minutter. Det er den mærkeligste challenge, nu til det var. Men der er ikke nogen, men der er ikke nogen, der har lavet det på den YouTube. Hvad? Men der er ikke nogen, der har lavet det på den YouTube, så jeg skulle den først. Eller vi er de første, der laver det. Nu må man jo være blevet mæt, så man ikke er død. Okay, du har ikke så mange tilbage igen. Det er det sidste. Carl gjorde det på 14 minutter, 44 sekunder og 87 sekunder. Det er flot, Carl. Way to. Nu er det min tur. Jeg er klar. 3, 2, 1, nu. Tag du en af gangen? Fuck, de begynder at smage dårligt. Ja, det sagde jeg til dig, ja. Du må. Du må. No. Du må. Er du lige om lidt? Er du næsten færdig? Mm. What's that? Hey. Så hurtigt var jeg. Jeg var dobbelt så hurtigt som gør. For. Åh, oh, fuck, det smager dårligt nu. Nå. Jeg står ikke, hvordan du kan æde den så hurtigt. Jeg drak fucking meget vand. Det var det for den her video. Tusind tak, fordi I gør os med. Hvis vi har Carl med igen, så giv et like. Hvis vi har med i næste episode, så giv også et like. Skriv i kommentaren, hvad det er, at måske mig og Carl, vi skal gøre. Måske spise et eller andet, eller gøre et eller andet. Hurtigst tid. Så ja, vi ses i næste video. Hej hej.